Som sagt, Vipers er et hold, der er skabt ud fra audition. Så det vil sige, hvis man går på et af de normale ugehold og tænker, at det der konkurrence noget, det kan noget, så send jeres børn ind til det her audition. Der er masser af hold, hvor de kan kvalificere sig på, og så få nogle flere lækre, fede danseoplevelser. Nu byder vi velkommen til hiphop 7-11 år, Annas hold. Værsgo. Tak til jer, Hibon. Tak til Anna for et godt op.